I Ulfborg bor Susi og Karsten, og de har et bankende retrohjerte. De samler på alt, der er hyggeligt eller har et VV-logo, og helst i en kombination heraf. Deres passion er så stor, at samlingen fylder mere end 2.000 kvadratmeter. Besøgende kommer rejsende ikke bare fra Midt- og Vestjylland, men fra hele landet, Europa og Amerika. Mangler du en god historie, og måske en fra fortiden, så kan du besøge VV og Retromuseet i Ulfborg. Ja, det der startede for sjovt, det blev meget alvorligt på et eller andet tidspunkt. For det var i virkeligheden bare en privat samling, der gik amok. Ja, det må vi sige, det at tage om sig lige pludselig. Det var bare noget, vi skulle gå og hygge os med. Hvor vi startede med at have et par biler, vores cabriolet, så den her campingbus, som vi ser ved her. Altså det skal siges, da Carsten han kom hjem med den, der var ikke så forelsket i den. Den var grøn hammerlak og hvid tag, der var ved at falde ned. Og jeg havde måske regnet med, at det var en bil, vi skulle køre i med det samme. Det var det ikke. Den skulle sættes i stand fra bunden af. Men vi blev ret hurtigt enige om, at det var min drøm at få sådan en igen. Jamen så er det jo eksploderet, kan man sige, gennem de sidste 3-4 år. Vi startede med at flytte til Ulfborg faktisk for at købe den her hus med et nedlagt maskinværksted til. Og det var egentlig stort nok med de her 340 kvadratmeter værksted, vi havde. Så købte du lige så købte 53'er. Ja, jeg købte en bil mig her og en bil mig der, og så gik det lidt stærkt lige pludselig. Og så begyndte vi også at lave nogle udstillinger med vores gamle campingbus her rundt i Europa. Og så skulle vi jo have fundet nogle gamle ting, der hørte sig til overgangen på bilen. Altså noget campingudstyr og noget tallerkener og alt muligt forskelligt, som passede i overgangen til bilen, så det var autentisk, når vi tog ud og udstillede eller tog på camping. Kanal Vest følger VV og Retromuseet i Ulfborg. For selvom det er retro, så er der altid nyheder på bedingen.